Velkommen til. Vi har lavet et spændende program, som hedder Tro mere på dig selv. Vær dig selv og gør det, du drømmer om. Ja, og det er et stort kursusprogram, og det foregår i 5 trin. Der er i virkeligheden 5 ting, der skal til, for at du kan rykke fra at tvivle og ikke tro på, ja, du kan, og i det hele taget have det dårligt indeni. Og så kan du arbejde med de her 5 trin for at få det bedre, få mere ro på dig selv. Gå ud i verden og gøre det, du drømmer om. Virkeligheden blive samlet, få balance, træffe beslutninger. Alle de ting, som vi mener vil være en gevinst ud fra, at man tror mere på sig selv. Yes. Og det er et program med 5 moduler, og det heldige for dig, der ser med her, det er, at vi har besluttet at give en smagsprøve af hele muligheden, så der bliver et gratis mini-program, som kommer til at fungere online, hvis du skriver dig op her nedenfor til at modtage det. Og vi forventer at kunne starte det her gratis mini-program og sende det ud over disken fra 1. juni 2012. Præcis, ikke? Så hvis din sommer skal være meget mere, som du i virkeligheden gerne vil have det, så får du simpelthen mulighed for at få nogle videoer med nogle intro til nogle øvelser, vi har lavet, nogle arbejdsark, fuldstændig gratis, så du kan komme i gang. Yes. Så hvis det er det, du skal, tro mere på dig selv, og du drømmer om at træde i karakter og være mere den, du er, så du kan komme ud i verden og gøre det, du ønsker, jamen så er det en god idé at skrive det op lige her nedenfor. Vi glæder os rigtig meget til at komme i kontakt med dig igen. Ha' en fantastisk sommer, og vi ses.